Ja, så er vi langt, langt væk fra den gamle malerifabrik. Her er jo lys og venlige tilstande, og som man kan se, så er der nærmest er det jo som at komme i himlen, og det kan passe meget godt med, at jeg faktisk for en lille uge siden døde, i torsdag døde jeg, og blev så kørt her til UUH, som det hedder, og blev genoplivet, og nu går der, ligger her de her paradisiske omgivelser og bliver serviceret af venlige, smukke, englelignende væsener, der går rundt og giver mig mad og dansk vand med citrus og måler mit blodtryk ustandsligt, og her skal jeg være nogle dage. Ja, der var desværre, hvor jeg skubbe folk med at sige, at der er ikke noget med lys for enden af tunnelen. Det har jeg overhovedet ikke bemærket, men det kan være, næste gang reprisen, der kommer det, og det kan være, det gemmer det sig der. Men forløb skal jeg være her, og hvis, okay, det kan være, jeg stiller stresshånden, så kan det være, at vi kan bruge den, vi skal være tilbage til keramikkurset, og så kan man bruge den lille Picasso-lignende, krog, jeg laver, så urene, den er måske lidt lille, men så kan man måske sortere diverse titaniumskruer og amalgamplumper fra, og så kan det være, det kan være et andet lille Picasso-lignende urne, som nu jo, som vi har set, er blevet brændt 3 gange, og så kan den blive brændt 4 gange.